Klargøring af koblinglas. Først noteres det på de enkelte koblinglas, hvilken opløsning der skal være i dem. Og efterfølgende ophældes opløsningen i de enkelte koblinglas. Dette gentages selvfølgelig for alle de opløsninger, der skal bruges til sølvfarvningen, og efter ophældning til koblinglasset bliver opløsningerne båret til stinkskabet, hvorefter de står klar til sølvfarvningen. En opløsning, formalinen, står ikke her på bordet frit ude i laboratoriet. Formalinen står for sig selv i et stinkskab, og her bliver den overført til et koblinglas. Når alle de opløsninger, der skal bruges til sølvfarvning, er ophældt i koblinglas, placeres de i rækkefølge i stinkskabet. Sur kaliumpermanganat, 1% oxalsyre, 2% ferriammoniumsulfat, noget vand, den sølvopløsning, der blev fremstillet, igen destilleret vand, 10% formalinopløsningen, noget natriumthiosulfat og sidst kernektrot.